Okay, skal vi lige lave taktik eller hvad? Ja, jeg skal ikke dø, fordi jeg har bånd. Nagnin? Hvis vi rykker, drenge, hvis vi rykker frem her. Vi, hvis vi er her, vi er jo medic på helvede, vi kan jo komme ind. Åh, oh, jeg tabte den nu. Ja, der, tak skal du have. Ja, også lidt. Fandme god stil, det der. Ja, sådan er jeg. Du er god stil. Nå, nu kan jeg mærke den. Der skal jeg tilbage. Idioter, mand. Hello and welcome. In this game, each team have 6 medic bandage. When you revive a player with the bandage, you also make him to the medic. You can get more than one bandage, but only give the bandage away by revive one. One tap from the enemy on the shoulder and you're out. I hope you will enjoy it. Now let's see what's happened. Nå, jeg tror du selv. Okay, hvad gør du? Løber du frem og hiver ham ind i Hvis du løber sådan foran mig hele vejen. Hvad? Så hvis du dør, så hiver jeg ham ind der. Okay. Træk dem ind i containeren der. Jeg trækker dem op og stiller mig foran containeren, okay? Ind i containeren og stiller mig på siden. Ja, ja, det skal gå hurtigt nu. Ja. Pas på herfra. Vi kører videre med båndet. Nå, der er en inde i containeren. Okay. Du kan godt kravle ind. Flot spil, det der, drenge. Okay, vi har en fed medic herinde, som der skal lives op. Okay? Se om vi kan komme frem til ham. Skal vi frem længe det? Flot billede, dreng! Vi skal bruge medicen herude bagefter. Se om bagved, der står 3. Der skal jeg lige så. Lige bag her. Ja, rundt om. Jeg lige kommer lige derfra. Rundt. De står lige der. Jeg har dig. Bare skyder noget, så kan jeg hive det. Har vi medics? Herinde. Det er noget, vi står i hernede. Medic! Her nu! Jeg har medic. Er det låst? Han er død!